og velkommen til den her video. I dag så skal vi bare spille helt normalt Minecraft. Helt normalt. Ikke noget med ultra hardcore eller sådan noget. Det giver jeg ikke. Ikke noget af det. Det er for mærkeligt. Så nu spiller vi bare helt normalt Minecraft. Så bare der kører. Er der også for? Mad. Så fik jeg mad. Jeg tænker bare at hugge meget træ. Det kommer til at tage noget tid. Når jeg ikke har noget på mig. Jo, venlig. Så der, back to game. Er der mere? Nej. Nej. Så kan jeg lige lave noget træ. Crafting table. Dup. Eller kan jeg lave lige nogle tools. Hold det fast, det går hurtigt. Nej. Oh my god. Sådan der. Yes. Endelig noget sten, så vi kan lave nogle tools ud af det. Det skal også nok til et sværd. De siger sådan, mine en her der jern. Nej. 0. Ikke noget jern. Jeg kan også lige få 17, så vi kan lave en ovn også. Det er helt klart, der skal ind. Den her som vi jo have. Det er 3. Så ja, men det kan man godt smide ud her. Og en økse. En skål. Nej. Og et sværd. Det er derfor, man altid skal have 17. Så skal vi finde et sted, hvor de skal være. Jeg tænkte, det skal være ud mod vand. Men er der noget vand? Nej, det tror jeg ikke. Ikke lige herinde. Ej, hvor er jeg dårlig, hvis det trapperkur. Jeg mister 2 hjerter. Eller får. Jeg kan lave en selv. Det er helt klart. Jeg kan også lige tage det sidste. Sådan der. Okay, 7. Nu har vi rigtig meget. Flere får. Der. Ja. Det kan godt være fedt at bo her. Er det? Det kan det godt være, at vi kan mine os ind her. Bjerg. Eller ikke et bjerg. Det er ikke engang et bjerg. Hvad tænker jeg dog på? Ej, jeg troede lige, det var lidt det der kæmpe solsætte. Ja. Hvad er et fedt sted at bo? Men hvor? Og nu er vi jo ved. Kan vi ikke sådan få noget ordentligt langt her? Altså hav. Sådan en lille bitte bølge. Og den fortsætter ud til det der. Det kan godt være, der er noget hav der. Jeg tænker ikke bare, det stopper på et tidspunkt.
Ellers kan det da godt være et fedt sted. Hvad var det? Var det jern? Det var det der. Jeg kan lave en blå seng. Yes. Please, noget jern. Nope. Køer, det er også bare godt at have. Lige ved vandet. Der. Og den sidste lidt der. Sådan der. Der er ikke noget åbent hav. Det er lidt mærkeligt, der er ikke noget åbent hav. Det der kan være et fedt bjerg at bo på. What? Det der løber ned, når jeg først kom. Shit. Jeg fik et chok. Så går jeg bare. Og så falder jeg direkte ned. Jamen seriøst. Fortsætter bjerget bare. Nej, der er... Og sådan, vi kommer til at bygge vores bjerg lige her. Men først skal vi lige gå over til den her village og se. Ej, jeg er sulten. Oh my god. Så vi er nødt til at få træ ind og få noget mere. Men skal vi spise det her råkød. Vi venter lige til vores mad er færdigt. Imens så kan vi lige se, om det faktisk er et bjerg, vi gider at bo på. Det er i hvert fald lidt vandfaldagtigt. Det kan godt være fedt nok at bo der. Men kan du gå lidt mere længere op, og så bare bygge det inde på bjerget? Det kan da godt være fedt. Måske lige der. Det tror jeg godt. Eller skal det? Ellers vil jeg nok have bygget det ind lige her. Lad os bare prøve at bygge ind her. Og så... Nej, det er en bjerg, så er der jo alt muligt. Der er jo sten. Er der træ? Er der træ? Ja, der er meget. Okay. Så kan der være et vindue det her. Det kan være vores mine måske. Indtil videre så blokker vi lige af. Vi skal ikke have sådan nogle zombier, der kravler ind i vores hus. Jeg tænker at maden er færdig nu. Så det bliver godt. Oh shit. Oh my god. Jeg er faktisk tæt på. Hvor er min ovn? Hvor er min ovn? Nå, den der. Og den 11. Det tror jeg er nok. Så tager vi ud på en rejse til på skovtur. Jeg har faktisk lidt noget træ på mig. Der er træer rundt. Det der. Oh my god. Ej, det er bare som om det ligner et hus deroppe. Det er bare, jeg tror bare det er træer, der står på række. Jeg tror aldrig, jeg har set før. Er der ikke et sted, hvor jeg kan bruge noget? Hvad er det? Hvad? Ja. Ja, en krukke. Jeg vil gerne have en krukke. Den her seng kan jeg lige tage med. Bare lige så vi har. Ej, det her det er en kedelig by der. Der er 2 huse, der hænger sammen. Det kan du godt være nogle kister derinde, tror jeg nok. Og så skal vi bygge sådan noget.
Nå, aftensmad, det kan man ikke klage over. Okay. Så der er æbler og sæbling. Det var ikke noget spændende i den her by. Ikke sådan noget rigtigt. Ej, er der ikke det der sted? Ham der gutten? Jeg kan faktisk lige sådan noget hø med. Det er godt, vi bor lige ved en by. Jeg tænker lige at sove. Nu er jeg faktisk nemt, hvor vi er bygget ind henne. Har vi? Jo, vi har været der. Lad os lige tage noget af det her hø. Jeg tror, man får 9 af en af dem her. Det var godt nok meget til at lave brød. Hvem gider egentlig at spise tørbrød hver dag? Ikke mig. Er det ikke det der bjerg, vi bor på? Det tror jeg nok, det er. Det tror jeg. Ja. Jeg kan dog det her. Nu forstår jeg. Den tager jeg lige med. Har jeg været her? Nej. Det var sådan en lidt kedelig by. Ret kedelig rent faktisk. Hvad er det bjerget? Det kan da godt udfordres. Jeg tror der var en eller anden kæmpe stor, altså 3 byer der hænger sammen med hinanden. Ej, der er så vand. Det giver jeg ikke noget af. Jeg giver ikke at have, at jeg skal svømme morgen i vand. Og min ovn op der, den tænker jeg at tage op. Så der. Så skal vi op til der, hvor vi græder. Er det ikke den her vej op? Ej, jeg gider ikke grave mig op. Det er irriterende, at man skal grave sig op nogle gange. Det er også irriterende, at man så ikke kan finde, hvor... her. Her var det, vi skulle bo. Så lad os lige min lidt ud. Jeg tror altså ikke, det skal være nok lige her. Jeg skal op. Og det er sådan lige lidt med det samme. Ej, jeg føler, at vi skal højere op, tror jeg. Jeg tror nok, vi skal højere op. Det er irriterende, at vi skal bo højere oppe. Jeg har højdeskræk. Eller i Minecraft der. Var det sne? Okay, vi er godt nok højt oppe. Man kan se heste og alt muligt. Mærkeligt. Oh shit. Hold da. Ej, hvor er det irriterende. Kan man bygge ind her? Jeg prøver lige at mine lidt. Ja. Det tror jeg nok, det er. Det tror jeg rigtig meget, det er. Det var godt, vi fandt meget jern, fandt vi. Vi fandt 6 stykker. Og en iron golem giver 3 eller 5. Okay, det var bare helt mørkt, og så kunne man bare se lyset springe ud for mig i hvert fald. Hvad? Nå, jeg mener ikke det.
Det her tror jeg godt kan blive et godt hus. Hvis jeg altså bare ikke kommer til at ødelægge det hele. Ej, det tager lang tid. Min pickaxe skal også snart i stykker. Ej, den er blevet gul. Den er snart orange. Jeg tror faktisk, den er. Det kan jeg næsten ikke se. Jeg vil gerne udforske, hvad der er der. Men hvordan skal jeg dog komme op til det? Det ved jeg ikke. Vi må bare prøve. Nu hopper jeg mig lige op i bloks. Snart. Ja. Okay. Oh my god. Det er irriterende. Hvorfor skal jeg falde så meget? Altså... Jeg synes det ikke... Ja, okay, der er kul. Det kan man ikke klage over. Kul er også godt. 2 stykker. Fedt. Virkelig fedt. Det er det bedste man kan få. 2 stykker. Et er da meget bedre. Okay, det er så ikke rigtigt, hvad jeg siger. Hold da magle. Hold da. Hak, man. Ej, fortsætter det. Ej, det stopper så. Lava. Lad os hoppe ned i det. Og så får man alt det, man ønsker sig. Det er ikke rigtigt, hvad jeg siger. Aldrig hoppe ned i lava. Der tog træet ned for sig selv. Jeg var lige ved at falde der. Vil jeg ikke bo ude ved det åbne hav egentlig? Var det ikke det? Det tror jeg nok godt, at det var det, jeg ville. Men så tænkte jeg bare mig om, og så nej. Jeg ved ikke helt, hvad jeg tænker nogle gange. Og nu håber jeg bare, at vi kan finde tilbage igen. Og vi kunne kigge på det der, og så skulle vi ikke mine os hele vejen op igen. Jeg kommer helt dernede fra. Okay. Slap af. Her skal vi altså bare bygge vores hus. Jeg ved ikke, om det kommer til at blive her for evigt. Men til videre, tror jeg. Ellers må jeg skrive det, om det er et godt sted. Det er et godt sted for en jern. Det er noget, jeg ved. Altså, det her det er jo et jernparadis. Jeg skal også snart til at smelte alt det her jern. Og jeg skal lige se bagefter, hvor meget jeg får af hele det her hus. 17. Okay. Vi bygger vores hus her indtil videre. Jeg har ikke så meget havudsigt. Men jeg har et vand her. Og så kan jeg næsten ikke se noget herfra. Jeg tænker faktisk lige at placere min ovn, så bare brænde. Kan stikke sig også egentlig.
kan ryge ind. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde der. Efter jeg lige har lavet jerntool, så tænker jeg at stoppe videoen. Okay. Jeg tænker at stoppe nu. Okay. Nå, men tak fordi I så den her video. Husk at like og subscribe. Vi ses!